Wow. Velkommen til en kort besked for TobiGames.dk. Yep. Ja. Vi vil bare lige sige, hvad der kommer til at ske inden for de næste stykke tid. På kanalen. Lys med. Ja, på Jesus. Ja. Vi kommer til at lave, hvis heste var mennesker, og så kommer vi til... Nå ja, og så vores Tekken server, som vi kun har lavet en episode af, er gået ned. Så... Crashed. Nej. Jeg bliver nødt til at genstarte min computer. Ja, genstart. Nå, men nu vil vi se... Prøv at se, I skal lige se den her køkken, men... Prøv at se, når man holder den helt nede ved jorden, så ligger den nede på jorden. Okay, Tobias. Sæt det lige op og film der. Okay. Ja, vi gider klippe det her på grund af, så skal vi til at downloade af med. Så her. Hold den lige her. Tobias. Hold lige kameraet her. Hold kameraet. Kamera. Hold det, super. Hold den, så man også kan se jorden, Tobias. Ikke dit ansigt. Okay. 3, 2, 1. Min røv. Det var i hvert fald Tobi. Games.dk. Vi ses igen. I Tyskland, måske. Ja. Vi laver måske en Tekken episode igen. Blah.